lad mig gå i gang med beviset. Det første, jeg gør, er, at nu har jeg lige lavet en lille tegning, og jeg kigger på den her parameterkurve her, eller for RRT, hvor det kan være, at vi lige skal have en vektorstreg over R her. Og så kigger jeg på et eller andet tidspunkt, så kigger jeg på det tilhørende punkt. Så det her det er til tidspunktet T. Så det her det er jo så R af T. Så der ligger mit tilhørende punkt her. Og jeg kan jo lige, jeg er jo interesseret i, i virkeligheden er jeg måske interesseret i, i tangenten i det der punkt. Så lad mig lægge en enhedsvektor ind, der peger i tangentens retning. Så nu tegner jeg en enhedsvektor, der går i tangentens retning. Og lad mig i øvrigt sige, at gennemløbsretningen det er fra venstre mod højre her. Men nu tegner jeg lige en tangent ind. Og det er en enhedsvektor, eller det er ikke en tangent, jeg tegner ind. Det er enhedsvektoren, der går i tangentens retning. Så det kan jo være, at den er så lang. Vi har jo zoomet ret meget ind på denne her figur. Det kalder jeg for E i tangentens retning. Og E står for enhedsvektor, ikke? Så kigger jeg på et punkt, der ligger lige et lille tidspunkt senere. Så jeg kan tegne her. Så jeg kigger på det punkt der. Det er tidspunktet delta t senere, så det er r af t plus delta t. Og hvor jeg i øvrigt har sagt, at delta t det er større end 0 her, ikke? Så det er lidt senere. Og der kan jeg jo, altså nu har jeg jo skrevet r t op her, jeg kan jo også skrive, bare for en ordens skyld, kan jeg jo også lige skrive r af t plus delta t op. Det må så være vores koordinatfunktion x af t plus delta t, komma y af t plus delta t. Det der, det er t. Okay. Her har jeg jo også et punkt. Det er jo så p af t plus delta t. Det første, jeg kan bemærke, det er, at kurvelængden, hvis jeg nu går på kurvelængden her, det er den der kurvelængde der, selve kurvelængden. Er det kurvestykke, der ligger, er parameterkurven, der ligger mellem p og t og p af t plus delta t, det kan jeg kalde for delta s. Men det må jo være lige med min, det er jo lige med kurvelængden fra t0 til t plus delta t minus kurvelængden fra, altså det må jo være lige med, nu kan vi jo lige tage, skal vi tage en fesen gul, eller en, nej, den er fin og gul. Det må være lige med den her kurvelængde her, minus den kurvelængde her. Så den der kurvelængde delta s, det må være lige med s af t plus delta t minus s af t. Det er bare lige en bemærkning. Nå, hvad gør jeg nu? Nu tager jeg vektoren fra punkt p af t til punkt p af t plus delta t. Jeg tager simpelthen vektoren mellem de her to punkter, og det er en vektor, så den går jo ikke langs kurven. Men den går næsten langs kurven, hvis ellers de der to punkter ligger tæt på hinanden. Men den vektor der, den kalder jeg for delta r. Og delta r, det må være lige med r af t plus delta t minus r-vektor af t. Ikke? Fordi de her danner jo en trekant, ikke? Så man kan... I kan se her, det var jo samme argument, som jeg kom med til på tavlen, ikke? Men her, der kan vi se, at hvis vi tager og først RT, og vi så lægger delta R til, så får jeg jo, altså så først har jeg denne, man kan ikke rigtig markere på samme måde, som man kunne på en, sådan det er lidt irriterende. Hvad gør jeg? Jeg tager en eller anden lys farve her. Så først så går jeg der, og så går jeg der,
Men så er jeg jo sammenlagt gået her, ikke? Så r t plus delta r, det må være r af t plus delta t. Og hvis jeg så isolerer delta r, så får jeg jo den ligning her. Og hvis jeg skriver det op, i koordinater, så bliver det jo selvfølgelig x af t plus delta t minus x af t, det første koordinaten, og y af t plus delta t minus y af t, det er så anden koordinaten. Okay, nu har jeg lavet al min forberedning, så bemærker jeg heroppe på min tegning, og nu tager jeg igen sådan en anden lysegul her, eller hvad, jeg tager en lyserød. Heroppe, hvis jeg kigger der, så kan jeg jo se, at delta er længden af den, det svarer jo nærmest til kurvelængden delta S. Og retningen af den, den svarer næsten til tangentens enhedsvektors retning. Så det, jeg prøver at sige med andre ord, det er, at delta R, den er med god tilnærmelse lige med delta S gange med den der enhedsvektor, den røde enhedsvektor deroppe. Og jo tættere de her to punkter ligger på hinanden, jo tættere det her punkt ligger på det her punkt, desto bedre passer det der. Okay, fint nok, lad mig regne lidt videre. Fordi så kører det egentlig ret lige ud af landvejen. Fordi hvad var det, jeg var interesseret i? Jeg var interesseret i R mærke af T differentieret. Altså, jeg er interesseret i R mærke af T, og det er jo R differentieret. Og hvad er det lige med? Jamen, det er jo lige med, hvordan er det nu, vi differentierer? Hvis vi nu husker tilbage, så har vi jo tretrinsreglen. Så det var noget med, at man lå delta t gå mod 0, og så skal vi differentiere. Ja, okay, så, det var, skal jeg lige gøre lidt anderledes. Jeg skal lige have en lille mellemskridt ind her. R mærke t, hvordan definerer vi den? Det er jo x mærke t, komma y mærke t. Det er jo definitionen, simpelthen. Og x mærke t, det er jo bare en almindelig funktion. Der, altså x af t, det er jo en almindelig funktion, og når vi differentierer den, så kan vi bruge tretrinsreglen. Og det samme med y af t. Så det her, kan jeg skrive videre hernede, der bruger vi tretrinsreglen, så det er jo grænseværdien, når delta t går mod 0, så er det grænseværdien af x af t plus delta t minus x af t, divideret med delta t. Det er det, tretrinsreglen siger. Og så skal vi gøre det samme for y. Bruger vi også tretrinsreglen på y-funktionen. Så det ser sådan her ud. Og så kigger jeg x af t plus delta t minus x af t. Og y af t plus delta t minus y af t. Hvad var det, det var? Jamen, det var jo lige præcis delta R. Så det her, det er jo sådan set grænseværdien af delta R divideret med delta T, når delta T går mod 0. Og delta R, den er jo faktisk lige med det her. Den er lige med delta S divideret med enhedsvektoren i tangentens retning. Så det her, det er grænseværdien delta T gående mod 0. Af delta S divideret med delta T gange en enhedsvektor, der går i tangentens retning. Og delta S, den har vi heroppe. Det er jo også lige med det er jo lige med S, det er lige med S af T plus delta T minus S af T. Så det er S af T plus delta T minus S af T, divideret med delta T, og så gange med den der enhedsvektor, der går i tangentens retning. Og det her,
Det er jo bare differentialkvotienten af vores kurvelængdefunktion. Det er jo bare S mærke af T. Og det var det, jeg på tavlen skrev som ds til t. Men altså, det betyder jo bare, at det er s mærke af t, ikke? Og så gange e af t. Og det her, det kalder vi for farten. Eller hastigheden. Det er et tal, som vi kan kalde for v. Det er bare et tal. Og så gange e af t. Og det tal er forskelligt fra 0. Så hvad har vi vist? Alt i alt, vi har vist, at R mærke af T, det er lige med et eller andet tal gange enhedsvektoren, der går i tangentens retning. Og det betyder jo, det var jo præcis det, vi gerne ville vise, fordi det betyder jo, at denne her, den er jo, den peger jo i tangentens retning, ikke? Så vores R-mærke peger i tangentens retning, og vi kan se på tegningen her, at R-mærke, det kom jo fra grænseværdien her, så den må gå, R-mærke må gå her, og den peger jo så også i omløbsretningen. Den angiver gennemløbsretningen. Den anden giver gennemløbsretningen på kurven. Ikke? Så det hele er ligesom, i det her bevis, der får vi ligesom det hele, som vi havde i vores sætning herop. At er mærke den retningsvektor fra tangenten, og den angiver kurvens gennemløbsretning.